hej, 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 ven. Ja, du hilser fra hjørnet af, og så viste dem her, du. Ja, må lige se. Hvad? Jeg så mor, hun er jo på den anden side. Ja. Jeg så mor, hun er jo på den anden side. Hvad? Ja. Nu så vi med fiskesmag, ikke? Dem kan du godt lide, da. Hvad, Willy Willys? Ja, dem kan du godt lide. Hvad? Ja. Ja, dem kan du i hvert fald godt lide. Ugh. Er de så gode? Ja. Du får hele posen i dag. Ja, du får hele posen i dag, ven. Ja, der kommer mor. Hej, hej, hej. Hej, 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 mor. Hej, mor, mis. Ja. Hvad var du? Hej. Ja, sikke stor du er blevet. Ja, sikke der stor du også er blevet, hva'? Ja, du godt. Nej, det er en anden en. Det er der, jeg skulle til at sige, det er der, hva', mor, mis. Hej. Ja, jeg synes, der du er blevet stor, hva'? Ja, så er det, fordi det var dig. Ja. Hej, så har en ven nu. Ja. Kan I godt spise det op? Ja. Tror jeg godt, I kan. De tre. Uha. Så må I have en god aften i tre. Putte dutter. Ja. Hej, hej. Så går vi igen. Nå, vil du med? Ja, du er sådan en vild bas, tror jeg. Ja, du er vist en vild basse. Hej, hej, to.